Du kan godt glæde dig til efterårsferien på TV2 Film. For der er magi, action og eventyr for hele familien. Der gemmer sig mørke og overnaturlige kræfter på de fortabte sjælesø. Følg Katrine og hendes venner i jagten på Tempelriddernes skat. I Tempelriddernes skat 2 skal Katrine redde sin far med det sorte broderskab i hælene. Og se om de kan beskytte slangekronen fra at falde i de forkerte hænder i Tempelriddernes skat 3. Til sidst viser de nordiske guder og et spektakulært kup i guldhøren. De bedste familiefilm på Danmarks mest sete filmkanal.